smide det ud. Den skal skralderum. Jeg skal lige pusse næse igen. Så jeg overgår ikke så meget mere i dag, fordi hele tiden det er sådan noget kaos. Så der er en tom kasse her klar. Nu på det her, der er fire tomme kasser her. Det er det til papir. Der er 4 tomme plastikkasser og en mere på vej. Den der på vej. Den står så der. Vi kan også putte den tomme kasse herop. Så jeg kan stå der og putte den herind. Så den der tomme kasse ved siden af den anden der. Den der, jeg skal der lige 3 poser med. Og så er der også plads til 3 mere. Her kan der stå noget også. Så kan stå de der 2 tøjkasser, der kunne lige stå ovenpå her lige midlertidigt. Nej, der er 2 kasser der. Lad os putte de her op. Større de her. Sætter dem her op midlertidigt. Så der er lidt mere gulvplads. Så de her 2 kasser kan så komme, de 2 kasser der kan komme op på den der. De er sådan lidt tunge der så bukser jeg kan passe. De skal ikke stå her, men så kan jeg flytte rundt på dem sådan her. Så det trille rundt med. Og det der telt, det der tunge der, det skal nok stå herinde. Her, det kan stå der lige sætte det, fordi der er sådan noget, der er metal i. Så kan vi sætte den forsigtigt ned der. Står her, og så er der også plads ovenpå. Så der kun står 4. Og så kommer der væggen der her sådan et sted der, så kan også stå nogle ting der som bord og sådan noget campingbord. Lige trille den her hen i hjørnet her. Fjern den her, så kom ud. Så må vi pakke videre der. De poser der, det er til at lad os putte mere de poser til at kigge ting igennem der. Nu kan jeg ikke finde de der skraldeposer, vi venter sådan nogle nye nogle. Kan jeg så købe 20-30 sådan nogle poser der en måned, og så bytte alle de der billige affaldsbyt mod. Og skifte tøjet hen i nogle gode poser. Det koster 6-7 kroner stykker. Så får jeg 200 kroner på den her. Så har med sig de her gode affaldsposer. Og så prøv at få nogle af de her mange ting. Få det ned i nogle kasser. Og så er det bare at pakke videre der. Nå, de lå der. Der lå poser der, jeg kunne bare ikke sætte der.
ligger deroppe. Og nu kan vi ikke slukke lampen her. Jeg kan lige rulle den her ned. Og den må lige stå der. Vi vil godt komme herind og putte det her. Den lige står der, så kan jeg komme til her og slukke her. De der bitte stykker der, det skal lige fedte ikke samtidig op. Vi skal også spise. Jeg har pusset ledning så fast her. Det er den, jeg plejer at spise, når lad os lave noget. Det er lørdag aften. Lad os lave noget ris. Så nu oplader den her. Nu er der tre, så er der næsten ladet op den her. Så vi putter lys ind igen der.